Hej dejlige kvinde. Nu tænker du, hvad har hun nu at sige? Jeg tilbyder jo rigtig mange behandlinger, og det ved du også godt. Det er permanent makeup, green peel, microneedling, voksbehandling, lash lift, you name it, jeg har det. Jeg har eksisteret i 16 år, og jeg er her stadigvæk, og jeg har det bedste tilbud til dig. Gæt hvad? For 499 kroner har du adgang til alle de behandlinger, der er på Klinik Karisma. Altså, det er sindssygt. Jeg har sat rigtig mange i gang i den her uge, og jeg kan også sætte dig i gang. Det eneste, du skal gøre, det er bare at klikke på det link, jeg har skrevet i opslaget, og så går du bare videre. Step by step. Er der noget, så ringer du til mig. Prøv at tænke, for 499 kroner som et abonnement hver eneste måned, så har du virkelig adgang til de behandlinger, du har lyst til. Så hver eneste gang, du går forbi et spejl, der ser du bare frisk ud, og du ser godt ud, og du tænker bare, Det bliver ikke bedre. Det gør det ikke. Så har du spørgsmål, så ringer du til mig 33 12 13 14. Jeg står klar til at tage imod dig. Kan du have en fantastisk dag. Hej.